Kære dig, hjertelig velkommen til Lyset i dig meditationsgruppe. Vi skal i dag lave en meditation over det her kort. Det hedder karmiske forbindelser fra kortsættet Stjernesjælorakel. Og det er lavet af Rebecca Campbell. Jeg hedder Lauria, og her til at starte med, så vil jeg invitere dig til at finde dig godt til rette. Vi skaber et rum til dig, til os alle sammen, til at løfte vores frekvens, og til at gå ind i et healende stadie, hvor at vi heler og udvider os, og falder til ro og på plads i os selv. Så gør dig godt til rette, tænd et lys, find dig en krystal, eller put noget duft på. Find puder og tæpper, og læg dig eller sæt dig, så du kan være afslappet og modtagende. Og du kan lige pause videoen her, hvis det er, at du lige har brug for at finde noget. Og så vil jeg invitere dig til at vende dig indad. Så luk øjnene og vend ind i dig selv. Bare mærk dit åndedræt. Mærk, hvordan det bevæger sig ind og ud. Hvordan brystkassen hæver og sænker sig. Den her bevægelse hjælper dig med at finde dybere ind i dig og falde på plads. Find dig til rette inde i dig. Det her er dit rum. Og bliv opmærksom på kontaktfladen mellem din krop og underlaget. Mærk alle de steder, som underlaget berører din krop. For hver udånding bare lad kroppen blive blødere og synke dybere ned i underlaget. Så hele dit nervesystem bevæger sig ind i den her hvile, i ro og opladning. Det her bløde, frie rum af energien kan bevæge sig frit. Og bare giv dybere slip for hver udånding. Lad bevidstheden flyde ind i centrum af hjertet. I området omkring hjertet. Vær til stede her, og lad åndedrættet bevæge sig ind og ud igennem centrum af hjertet og brystområdet. Mens åndedrættet bliver lidt langsommere og dybere end normalt. Du finder en let og behagelig rytme. Stiller der så 2 lysende væsener på hver side af dig. De skaber ligesom et æg af energi omkring dig, hvor du kan læne dig ind i den her bløde, gyldne energi.
Det er som om, at din krop den kan forbinde sig med det her æg, med den gyldne energi. Som små snore af energi, der strømmer ind til din krop. Og lader den op. Og lader den bevæge sig ind i en frekvens af rent lys. Så kroppen vibrerer i en hurtigere og hurtigere frekvens af rent lys. Så du bliver lettere og lettere. Som en badebold. De her to lysende væsener, de løfter dig op. Løfter dig op igennem lag af lys. Opad og opad. Indtil du kommer til et plan, hvor der er, hvad der ligner et hav af lys. Det er flydende. Du kan ligge her i din boble oven på vandet. Det her flydende, lysende vand. Du bliver båret og vugget. I horisonten er der en sol, der stiger op. Der varmer i sine gyldne stråler. En helt særlig type stråler, der kan stråle hele vejen igennem dig. Nære dine celler. Få dem til at vibrere. Vibrere af livsenergi. Du ser, at det er også strålerne fra solen, der får hele det her hav til at lyse. De her varme stråler og lyshavet, de mødes inde i dit hjerte, i dit centrum af brystkassen. Det er som om du kan ånde det her lys dybere ind ved hver indånding. Ånde det ind i hjertet. For hver udånding så udvider dit hjerterum sig med det her lys. Trækker det ind på indåndingen, og på udåndingen udvider dit hjerte sig endnu mere. Til sidst så har du et stort rum af lys omkring dig.
Et hjerterum. Dit hjerterum. Bare bliv ved med at trække vejret igennem hjertet. Så løftes du op på et nyt plan. Også et plan af lys, men her er hvidt. På det her plan bliver du inviteret til at invitere en ind, som du har haft en uoverensstemmelse med, eller måske har det. En, hvor der er en eller anden form for blokering i energien, som du har lyst til at møde på det her plan i ren kærlighed. En, hvor du har lyst til at være åben for at hele de her uoverensstemmelser. Og være åben for at modtage healing. Så bliver der skabt et kærligt rum omkring jer. Lysende væsener stiller sig omkring jer. Og skaber et rum, der lige efter dit hjerte er trygt og kærligt. Her inviteres du til at møde det andet menneske, den anden sjæl. Gennem hjertet. Og der inviteres en engel ind. Der er engel for jeres relation. En upartisk engel i ren kærlighed. Den beskriver, hvordan vi gennem de her uoverensstemmelser udvider vores bevidsthed og heler sorg. Og at for at heles, må vi give slip på det vi allerede ved, for at tillade ny viden at træde ind. Og være åben for, at uendelig mange perspektiver er mulige. Om du inviterer os til at have ligesom et blankt lærred, blankt filmlærred i dit sind. Bare kigge på det her hvide lærred. Og være åben i hjertet. Begynder englen at tegne et 8-tal imellem jeres hjertecentre. Så den ene bue indeholder den enes hjertecenter, og den anden bue indeholder den andens. Så bevæger 8-tallet sig rundt om de her to hjertecentre. Udveksler informationer på et ubevidst plan.
Tillad dig selv at være åben. Lad det her 8-tal bevæge sig imellem hjerterne. Hold også et fokus her i dit tredje øje midt i panden. For at se klart. For at se nye vinkler. Ny information. For at se med kærlighed. Hvis det er okay for dig, så stiller der sig en lysende bevidsthed bag ved dig og holder på din rygsøjle, i nakken og lænden, måske andre steder. Vær åben og nysgerrig. De hjælper dig med at slippe gamle kodninger af, hvordan du ser verden. Gamle kodninger, som forhindrer dig i at have et frit udsyn, hvor du ser igennem frygt eller traumer. Overlevelsesmekanismer. Bare tillad dig selv at modtage den her healing gennem rygsøjlen. Til at omkode den mere neutrale bevægelse i energien, som er åben for nye perspektiver i ren kærlighed. For at lade healingen komme dybere ind, så kan du selv aktivt bede om at lade den strømme ind, og om at give slip på gamle blokeringer, gamle mønstre fra frygt, traumer og overlevelse. Du bliver nu inviteret til at placere dit tredje øje i hjertecentret. Eller et hvilken som helst øje. Bare placer et øje i hjertecentret, så du ser ud fra dit hjertecenter. Og ser på den, der står foran dig. Den person, du har inviteret ind. Den sjæl, du har inviteret ind. Ser dem igennem dit hjerte. Ser jeres relation igennem dit hjerte. Jeres forbindelse. Måske ser du også, hvad det er, I lærer af hinanden.
Hvis du har lyst, så tillad at der bliver skabt en kugle af helende energi omkring jer og jeres relation. Blød, kærlig, helende energi. Det er ikke en påtvingende energi, det er en meget blød energi, der først flyder ind, når det er, den inviteres. Den har dyb respekt for jer begge to. Så tak den anden for at have været her. For englene takker vi også, og lysvæsenerne takker for rummet her. Og så folder din energi sig ind omkring dig, så du er selv i din egen boble. Du guides ned på plads, din fysiske krop i det fysiske nu. Vid at du kan genbesøge det her sted og arbejde videre med samme relation eller andre. Bare lige mærk kroppen indefra. Mærk din fysiske krop. Dens afgrænsning. Mærk underlaget under kroppen. Mærk hvordan åndedrættet strømmer ind og ud. Og lad igen bevidstheden lande her midt i centrum af brystkassen. Omkring hjertet. Så åndedrættet strømmer ind og ud her. Lidt langsommere og dybere end normalt. Og hjælper dig med at lande ind i det her nu. Lad dig lande dybere og dybere for hver udånding. Begynd at bevæge kroppen. Kig dig omkring. Tag livet ind igennem øjnene. Forbind dig med rummet gennem øjnene. Gennem sanserne. Duftene, lydene. Fysisk berøring. Så bare bliv her i det her rum, så lang tid du har brug for. Så du er klar til at bevæge dig videre. Hjertet, tak for dig.